Hundredvis af skoleelever fra 8. til 9. klasse på besøg i DR for at få en fornemmelse af, hvordan nyhedshistorier bliver til. Her skal de tage stilling til prioriteringen af forskellige nyheder, hvilke oplysninger skal bringes og hvad skal kasseres. Det er en breaking news, det synes jeg alle skal vide. Ej, jeg synes, den skal med, så det er ikke så svært. I alt 5.000 skoleelever skal i løbet af efteråret deltage i workshoppen i Sandhedens Tjeneste. Det er nyheder, har talt. Her skal de lære at sortere i strøm med informationer, der ikke mindst findes på de sociale medier. Det er henvendt til de unge, fordi det ligesom er den næste generation. Det er jo dem, vi skal henvende os til fremadrettet, så det er i respekt for, at de muligvis tænker på en lidt anden måde, og det skal vi gribe og blive bedre til. Eleverne bliver præsenteret for en historie om en dansk busulykke, men der kun sparsomme oplysninger. Hvad vi gør nu? Pludselig dukker der noget op på Instagram. Manden, der forårsagede ulykken, var angiveligt fuld. Og det er blevet mærket af en fuld lastbilchauffør, står der. Ja, og vi kan være først med den her historie. Ja, 45 sekunder fra nu. Eleverne skal nu vælge, om de vil bringe oplysningerne. Jeg synes ikke, den skal ud. Det er ikke nok til at bekræfte, at det er rigtigt, det der. Vi er jo ikke 100 på, at det er helt rigtigt. Og så er det også at lægge noget ud, hvis, altså, så folk de tror på det. Grundhjælp Research viste det også, at historien var falsk. Jamen, det er en bus, hvor det ene dæk er eksploderet, og så kører den galt i den sammenhæng her. Selvom mange af eleverne var splittet i deres beslutninger, var øvelsen med til at sætte tanker i gang. Altså, når man har set nyhederne før, så har man bare set det og sådan, hørt, hvad der sker. Men nu tænker man virkelig over, hvordan man har fundet frem til det. Sådan.